Nu vil jeg starte med at præsentere mine dejlige venner. Det er selveste Mohammed. Og det er min bror Ali. Han er i gang med at bede, som du kan se. Og det er Ali, Mohammeds bror, som der også er min bror. Og så går vi videre herop. Så kan vi se det store ur i Mekka. Det minder mig meget om Big Ben, men det er slet ikke tæt på at være pænere end det her. Så kan vi se her, hvor mange mennesker der bare er heroppe, op på den øverste etage i Kaaba. Så fortsætter vi lige ud, så du kan se Kaaba i levende liv. Der er ikke noget, der slår den her udsigt her. Selveste udsigten i sig selv, det her. Så kan du selv bedømme og sige, hvad du vil. Men det her, ikke? Det kommer fra hjertet af. Mit hjerte, det er blevet helt rent at kigge på det her. Prøv at se her. Se, hvor mange mennesker der er. Subhanallah, subhanallah. MashaAllah, MashaAllah. Den øverste etage der. Ja, længere kommer du slet ikke op. Så mange mennesker, at du ikke kan se en hvid plet nærmest på jorden. Fordi så mange mennesker er der. Det er helt vildt. Inshallah, vi alle sammen kommer det her sted hen. Kommer til at opleve det, vi har oplevet. Inshallah. Jeg kunne blive ved med at filme det her, fordi det her syn, ikke? Der er ikke noget ligesom det, det er der ikke. Som en dansker vil sige, det her, det vil jeg skrive under på, at der ikke er noget, der er bedre end det her. Nu går vi tilbage til der, hvor vi sad. Her har vi dem så. Det her, det er så meget. Ikke når du siger Allah. Når du er færdig med at sige Allah. Det er som om det stemmer.